Hallo folkens, velkommen til Guldklubbens YouTube-kanal. Så er det endelig lidt mere med Guldklubben, og i dag har vi Magnus YT med på vores video i dag. Hej. Sisli. Hey. Skal vi nok ham der Chris? Og ja. I dag, velkommen til. Og i dag har vi faktisk fået bygget lidt mere på. Som sagt så, eller ikke som sagt, men som set, har vi fået bygget guld til XP-skilte. Og vi har fået bygget trade rooms. Og der kommer en masse historie bag det her. Men hvordan vi har bygget det og sådan noget. Vi har pirum er der bygget. Ja, jeg tror, jeg optager lige. Det var lige min hund. Ja, så 10 år stille. Så ja. Den vil gerne have nogle flere chips. Ja. Skal du udtråller? Hvad skal du have en chips mere? Værsgo. Værsgo. Ja, sådan der. Ja, den er god, tror jeg. Ja. Så folk de går faktisk bare og PvP og hygger sig, og så synes jeg faktisk bare, at I skal join, og så hygge jer rigtig meget. I hvert fald så er det Guldklubben signing off, peace.